er jo vokset op i Armenien, hvor vi spillede meget på bløtene, de gamle bløtene. Så hver gang, når jeg ser bløtene, jeg blev meget nostalgisk. Så det var en stor overraskelse for mig, og jeg nydte hele koncerten. Altså, jeg kunne mærke, at jeg kan gøre mange ting. Den her instrument passer ved udenlig ind i salen her. Man kan lave alt muligt ting i en lille perle. Jeg nydte særlig meget, at den har haft så mange fine farver. Fra absolut pianissimo til nogle stærke, kraftige basstoner og større klang. Man kan håndtere den her instrument virkelig godt. Og også man kan lave forskellige klangverdener, kunne man sige. Altså hvis man vil gerne have den helt gamle sovjetiske, den Sostakovich-klangverden eller Prokofjev, kan man gøre det. Eller hvis man vil gå til en Beethoven-klangverden, kan man også godt gøre. Hvis vi tager for eksempel... Man har anden satsen. Man kommer med sin egen sjæl, og så snakker man med instrumentet og finder ud, hvis man kan snakke sammen. Det er ligesom med mennesker. Og jeg synes... Vi blev gode venner. Jeg blev meget glad for instrumentet. Ikke helt i begyndelsen, fordi jeg kunne ikke helt forstå, hvordan det fungerer. Den er sådan lidt nemmere i anslaget. Det skulle jeg lige blive vant til. Og jeg synes også, i løbet af vores 3 timer for at prøve, fik jeg godt tid til at møde instrumentet. Til at lære den kende, og var meget glad for det til sidst.